Jeg er i Hopla, og det er ikke bare fordi det er fredag, det er også fordi at tre af de homeboys, der er på min absolutte homeboys top 10, er med os her til morgen. Det er Kato, og det er Vegas, og det er Lenny fra Atlantis. God morgen. Good morning. God morgen, god morgen. Og velkommen. Sweetheart. Alle sammen. Thank you. Vi skal snakke lidt om Desert Walk, som jo er jeres samarbejder, den sang, som vi skal optræde med til Voice 10. Yep. Jo. Og vi kan jo også se, at I har taget noget med i dag. Og der er jo så åbenbart en anledning til, at vi skal fejre noget. Kameramanden har fødselsdag. Kameramanden har fødselsdag, så jeg synes, det er... Lars har fødselsdag. Vores kameramand har fødselsdag. Nu bliver der rækket en fin cupcake over. Tillykke. Vegas har stået og lavet cupcakes derhjemme. Hele morgen har I stået og lavet cupcakes til os. Det er sådan noget, man gør fredag morgen. Det er sådan noget, vi hiphopper gør fredag morgen. Så skal vi jo så spørge, hvad er det, vi fejrer? Jamen, foruden at det er kameramands fødselsdag, så at... Og jeg er tilbage. Ja. Ja. Tak. Uden briller. Var I søde? Ja, jeg har linser på i dag. Ah. 10 år yngre, ej. Kato, altså, vores Kato, det skal du da fortælle om. Jamen, det er sådan, at Desert Walk er gået nummer 1 på den danske officielle dance chart i dag. Sådan. Tillykke. Og vi har jo allerede godt vidst, at den vil blive et stort hit, fordi det kunne vi jo høre allerede fra, da vi hørte den allerede første gang. Fedt, tak. Men hvordan opstod samarbejdet egentlig? Det var fordi, at faktisk, vi har mødt Kato mange gange i Jylland. På hans arbejdsplads, han interviewede os mange gange og spillede bare musik. Og så en fælles ven, Daniel Vandskov, så en gang til mig faktisk, at hvorfor vi ikke lavede noget med ham. Ja. Og så tror jeg bare, at han spillede nogle numre, og så hørte vi tracket, og så var det bare fra starten, altså det var det. Det var ligesom, det var det, vi skulle være på. Men han var rigtig snu, fordi vi også lavede interviews, så mens vi stod og spillede bordfodbold, så åbnede han i døren til studiet, og så spillede han... Det er så godt tracket. Han hjernevasker os faktisk. Og så sådan, hey, hvad er det for noget? Lad os lige få det med. Og så skrev vi, og så... Rest is history, baby. Yeah. Hvordan er jeres samarbejde? Fordi, hvad skal man sige, det er jo Katos track, men I er 3-1. Vi bestemmer det hele. Ja, det er faktisk, jeg kan der opstå nogle hele, diskussioner? Altså. Jo, men jeg bestemmer det okay, hele. Okay, så opstår der ikke nogen diskussioner, nej. Nej, overhovedet ikke. De kalder Lenny for Mr. Desert Walk, så det er lige præcis. Men det var faktisk en fed udfordring for mig at lave nummeret, fordi det var en ret atypisk måde, vi lavede nummeret på, fordi de indspillede en hulens masse forskellige vers til den her nummer. Vargas blandt andet, tror jeg, lavede 6 forskellige vers. Så jeg fik en hel masse filer og en hel masse vers med op i studiet over i det mørke Jylland, og så måtte jeg ellers prøve at arrangere. Og nu forstår jeg ikke spansk. Nu rapper Lenny på spansk, så det der med mening og i forhold til, hvad skal være første og andet vers, og hvad skal være omkvædet, og hvordan... Det har været meget på gefühl, men jeg har været heldig, at jeg har ramt det sådan okay. Ja, det var rigtig godt. Jeg kan spansk, og han siger noget om dig, kan jeg så sige. Vi skal se videoen her i et øjeblik, men fortæl lige kort, hvor er det optaget hen? Men det er alle mulige steder. Altså, det er hovedsageligt i Marokko Rabat, på sådan en kæmpe stor markedsplads, tror jeg, da vi spillede til sådan en verdensmusikfestival dernede. Hvor Kato var så flink at tage med ned. Omkring 60.000 mennesker, der var helt bananas. Altså, fortalte vi folk, at de var med i en musikvideo, og det gjorde sig, så det gik helt. Så gik det helt. Og så er det optaget i Grenå også, til ABC's et eller andet... Beach Party. Og så mellemlandet vi i Paris, hvor vi lige gik ud blandt en masse biler og optog video, og fik en masse... Rabat og Grenå og Paris og det løse. Ja. Tjek det ud. Nu kører bussen. Her er Desert Walk, det er Kato og Atlantis, og de var altså også på live på mandag til Voice 10. Can I get a hand in the air? Everybody do the desert walk all up in here. Can I get a hand in the air?